Jeg vil gerne anbefale Kød og fred, som er skrevet af Anders Morgenthaler. Den handler om Anne Mette, som engang drev et hestestutteri, men det bliver ødelagt af en stormflod. Lidt senere så går det op for Anne Mette, at den her stormflod den egentlig skyldes klimaforandringerne. Pludselig forstår Anne Mette, at hendes ægteskab og hele hendes liv faktisk er blevet ødelagt af klimaforandringerne. Så det beslutter hun sig for at gøre noget ved. Og hun allierer sig sammen med sin strikkeklub, som hedder De Hårde Nåle. Og sammen erklærer de krig mod kødindustrien og beslutter sig for at sætte fod i den grønne omstilling i Danmark. Og det må man sige, de får gjort. Jeg synes, at det var en rigtig sjov og underholdende bog. Den er som sagt skrevet af Anders Morgenthaler, som man måske kender fra de her striber, Wulf Morgenthaler. Så hele det vanvittige går også igen i hele bogen. Blandt andet i beskrivelserne af Anne Mette, når hun cykler i modvind på sin cykel, så blafrer hele hendes mund, som om hun sprang i faldskærm, fordi hun mangler 12 tænder. Det er også en super aktuel bog, og man fornemmer hele tiden det her alvorlige budskab mellem linjerne om, at hvis ikke vi handler nu, så ender det rigtig galt. Stor anbefaling! Thank you.